1, 2, 1, 2, 3. You can't hurry love, no, you just have to wait. She said love don't come easy, it's a game of give and take. You can't hurry love, how much longer must I wait? She said just give it time, no matter how long it takes. Jeg hedder Farida, jeg er sanger og sangskriver inden for Afro Soul and Jazz. Jeg hedder Ayo Angelica. Jeg er også sanger. Jeg synes, det er meget beæret. Jeg er meget beæret at kunne være en del af det her projekt. Og lige netop at ære Diana Ross af den musik, som hun har skabt gennem årtier. Det synes jeg er ret stort. Det bliver også interessant at tage Diana Ross, som jo har spillet og sunget og udgivet musik i så mange årtier, og så prøve ligesom at møde hende her i dag i 2024 eller 2025, og så møde hende sådan med det, som vi har, og det, som vi kan bringe til bordet. Det er jeg virkelig spændt på. Upside down, boy you turn me inside out, and round, upside down. Boy, you turn me inside out, round and round.